Vi ser far dig, hvordan du laver Så kan du pandekager, bare Sofia. spørge mig. Kom bare til. Sofia, jeg er så glad for, at du blev glad igen. Nu kan du rulle den ud igen. Er det ikke smart? Hvor er du god, Fia. Og du er ikke sur mere, skat. Det var godt. Hvad skal der ikke? Åh, I er søde. Hun elsker den hund. Tager du syltetøj på selv? Ej, hvor er du god, Sofia. Det er min. Og sirup. Der er ikke så meget sirup tilbage. Kan du få noget ud, Sofia? Skal jeg kan godt lide sirup. Hvad med sukker? Sukker? Det er det, jeg gør. Ja. Du kan. Hun vil selv gøre det, far. Du gør det. Sofia, jeg er så glad for, at du blev glad igen. Du er ikke sur mere, hvad? Nej. Godt. Så kan du selv rulle det? Sofia var så sød. Hun kom ind og sagde, undskyld far, kysset far, og så sagde hun, undskyld. Og ved I, hvad vi har lært, hvad har vi lært at sige, Sofia? Det sker ikke. Der sker ikke noget. Det siger man bare. Her huset, hvis der er et eller andet, og der er en, der kommer og har gjort et eller andet, så siger man bare, der sker ikke noget. Og så er man gode venner, ikke? Karle. Bare en halv, det er kun en halvdel. Så er det bare huske. Og det er gået ind over, ikke? Så. Skal hun have babybider, eller skal hun bare knæve af dem? Jeg skal bare knæve af dem. Okay. Det er din skin. Skal du ikke rulle dig ind til? Det er rigtig svært. Nogle gange rører det ud den anden ende. Det er ikke lige fremme over det her. Der er altså ikke noget bedre end pandekager. Jo, der er. Så skal jeg ind til, hvis jeg lige kan prøve til det. Det smager godt. Og ved I, hvad det er ved barm, ikke? Så fik jeg faktisk pandekager med is i. Regnbueis i pandekagen. Regnbueis. Ja, det putte vi ind i pande. Kan vi få det? Det kan vi godt snart få. Det er længe siden, jeg har. Skal vi ikke skrue ned for fjernsynet? Jeg ved bare ikke, hvor fjernbetjeningen er. Har du det? Okay, Sofia. Der var den. Så kan vi også bedre snakke sammen. Sofia, hvad var det, du blev så ked af det før? Fordi at man fik en lille pandekage. Okay, og undskyld, det var ikke for, at jeg skulle starte med at skændes igen, vel? Jeg spurgte bare. Men nu er Sofia blevet glad igen, ikke? Men det er fordi, vi skiftes til at give jer en først, ikke? Så er det bare Sofias næste gang, ikke, Amalie? Til at få først pandekage. Ja. Og man kan selv tage. Ja, det kan man også. Har du fået fedtet fingre? Du kan bare vaske dem til sidst, Sofia. Der sker ikke noget. Der sker ikke noget. Det har vi lært at sige, Sofia. Der sker ikke noget. Så har man aldrig nogen sure forældre, så siger jeg det altid til børnene. Når de kommer og siger, ej, undskyld mor og far, det sker ikke noget. Ej, Malle. Se, Carla, hun er vist glad for, at Malle også er kommet hjem igen. Men Sofia leger også. Sofia, du leger også med Carla i går, ikke? Hun keder sig ikke. Nej. Mig og Sofia. Ja, det gør hun altså. Fordi hun ikke har en hundeven. Men hun har også. Hvad så? Oppe tæppe, så kan jeg ikke se ind. Kom ud. Og fanger jeg. Lidt tilbage, Malle. Så kan jeg ikke fimle jer. Hvis ikke du tager lidt til. Rykker lidt tilbage, Malle. Og så kan du, Carla. Ryk lidt tilbage, så kommer hun. Og så bare kan. Nu kommer. Hej, Carla. Hun går hen ad vokken nu. Carla. Og tag den. Og til pigerne.
Åh, det var godt, du ikke faldt ned. Kalle. Hun kommer. Hun kommer i fuld fart. Hun kommer. Ej, hun tager til Thomas. Hør. Ej, hvad siger hun? Skal vi lege? Ja, tror jeg også, hun siger. Det er sådan, hun kryster sig over, ikke? Jo. Tænd sig. Åh, så tager jeg med. Tag ham med. Der var altså også en pige, der skrev og spurgte, om ikke vil vise, hvad I har lært på dramaskolen. Kan I huske, hvad I har lært? Ja. Sofia, hvad er du laver? Sofia! Jeg prøver at danse. Ja, vis lige, hvad I har lært. Det er ikke det, vi har lært. Ej, har I lært det? Nej, vi har ikke. Nå, hvad har I så lært? Kom så, Sofia. Op og så. Hvad har I lært på dramaskolen? Ej, far, se. Det er noget, jeg lærer fra drabeskolen. Det er jo ikke meningen, at vi skal gå ind i hinanden. Det der skal man ikke. Sofie, er du fjoller? Det er jo ikke, at vi har lært, din lille tosse. Jeg skal lige have mere pandekage. Prøv at lave en selv. Man kan godt selv lære det. Jeg er en bølge. Må se, det er en bølge. Nej, jeg er lige ved at se, om Sofia selv kan man lave en pandekage. Det gør ikke noget. Der sker ikke noget. Er det ikke det, du har lært os? Der sker ikke noget. Kan du selv sige? Ja. Hun er godt af øve sig. Ja, det var okay. Nej, jeg kan ikke. Nu skal jeg vise. Kalle! Nu viser Daddy dig det. Du skal bare have fat ud i kanten her, ikke? Sådan der. Sådan der, ikke? Og så ruller du bare. Jeg får hjemme rullet. Ja, rull. Så ruller du. Ja. Rulle, rulle, rulle. Og så er det mig, der tager den. Ja. Så kan du bare tage den over. Åh, en stor lækker pandekat lige til Sofias mund. Det er jo klart, hun er nødt til at rulle den ud, Thomas, når vi ruller den ind i gaflen. Ja, selvfølgelig. Den er gået lidt i stykker. Det sker der ikke noget ved. De smager altså godt. Kom. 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 Så tager jeg lidt sukker. Det er rørsukker. Rørsukker er ikke lige så usundt. Som almindelig sukker. Jeg er tørstig. Jeg er også tørstig. Jeg har ikke fundet. Jeg tager selv. Det er jeg fandt. Så skal du rulle den. Jeg skal ikke have sirup. Så må du rulle din pandekage. Kan du finde ud af det? Man kan altså også bare rulle den med fingrene. Jeg gør det ikke sådan. Jeg ruller den med fingrene nu. Hvad har du på det i? Jeg har puttet syltetøj og sukker i. Ej, der er hul. Skidt, skidt med det. Du kan være fingre bag. Du kan ikke spise hul, jo, man skal spise det hele, før man gør det. Så spis du hul. Ballabæk. Det er bare luft. Malle, kommer din hund ikke at lege med dig? Hvad? Du skal skære den over. Men det skal ikke være i bedre. Bare midt over? Ja, bare midt over. Ja. Hey, det er der. Kan du bruge den? Ja.
til at prække ind over til danskeren. Hvordan ser vi det? Nej. Har du en serviet? Ja, nej. Man får bare en serviet til. Det er også svært med det syltetøj. Bare læg den på bordet, servietten der, ikke? Nej, på bordet skal hvorfor? Ellers så kommer der syltetøj på den der. Der er se. Ja. På bordet. Ikke hive tæppet, skat, vel? Nu kommer Carla og leger med dig. Mor, jeg vil gå ned med cola. Okay, nu du ikke bare lige tage mit? Jo. Fordi når jeg optager, så er det lidt svært for mig at hælde op. Det er så også kun fordi det er weekend, at vi drikker cola, ikke? Nej, fordi det er efterårsferie. Og pandekager. Ja, for i hverdagen, hvad får du så at drikke i hverdagen? Cola. Nej! Hvad får du at drikke i hverdagen? Mælk. Ja, og hvad får du at drikke i hverdagen, Malle? Jeg vil gerne, men jeg siger noget andet. Nej, sig sandheden. Hvad? Det er ikke sandheden. Sig sandheden, Malle. Hvad får du? Jo, hvad får du? Jeg ved det. Hvad? Vand. Ja. Stop, fri. Oh. Nej, nu skal du ikke være sur. Ej, nu skal du ikke blive sur, Malle. Hun vil jo bare lige forklare dig. Du vidste det godt. Du vil bare drille mors i cola, ikke? Ej, nu skal du altså ikke løbe. Ej, Thomas, nu har vi lige fået Sofia til at komme ind. Ej, hvad sker der i øjeblikket? Ja, Sofia. Nu skal vi ind. Yes. Ej, så det er altså ikke nemt at være forældre nogle gange. Det er ikke så nemt, nej. Det er altså ikke nemt at være forældre nogle gange, Sofia. Hvorfor blev Amalie så ked af det? Det er fordi, Amalie vidste godt, hun drak vand i hverdagen. Hun ved godt, at vi prøver ikke at drikke cola i hverdagen, kun i weekenden. Så er hun bare sjov med dig. Ja, så lader hun sjov. Og så tror hun blev ked af, at Sofia sagde vand, for Amalie vidste godt, det var vand. Men hun er meget følsom. Vi må vist gå op til Sofia eller Amalie. Vil du gå op til Amalie, eller skal jeg? Så må du få en tømpeglad igen. Nu er jeg væk ind, så er det mig, der har vandt. Nå, så løb noget en ananas. Kan jeg ikke fimle dig? Prøv at køre den anden, så kan jeg ikke rigtig optage. Der. Og så kan jeg få en. Prøv den anden at give pote. Med hendes hundemad. Nå, det var sødt. Det var sødt, Sofia. Jeg leger jeg hans hund, det er derfor, jeg giver hende mad. Okay. Nu vender hun altså på, du kalder på, at der giver hende noget mere. Sit. Jeg sagde sit. Nu sitter hun. Nå, ej, hun er altså kær. Hvor hun cute. Hun er virkelig cute. Du elsker din hund. Var det dejligt at få med hjem igen? Ja. Det kan jeg godt forstå. Og hvem kommer på besøg i morgen til frokost? Nadja. Nej. Farmor og farfar? Nej, de kommer på torsdag. Victor? Ja. Britt og Victor kommer i morgen. Mors veninde og hendes søn. Ja, så kan I lege med Victor. Han er en sød dreng, ikke? Hvis han er ude mig, hun er det godt? Hun bliver ikke i mig.
Så er hun der napper dig. Det gælder ikke, når hun hopper. Og bed hun dig lidt? Gør det ondt, Sofia? Ja. Nå. Hun kan nok ikke lide, at du vibrerer med gulvtæppet. Ej. Nå, Malle, det var godt, du blev glad igen. Ej, hvad er det, du har taget med ned, Malle? Må jeg se? Hvad er det? De hænger sammen. Ej, hænger det sammen? Er det en dobbeltstjerne? Nej, det er bare fordi, der er to, der hænger sammen. Åh. Det var den med køb. Var det ikke den med køb? Jeg tror, at jeg synes her med. Ej, på vinduet. Du må godt prøve at kaste den på vinduet. Bliver den siddende? Ej, det gør den. Ej, jeg var også helt min. Ja, du fik også en. Det ligner en kravler. Ja. Prøv at kaste den på døren, Malle. Fordi så rammer du ikke alt mine ting i vindueskammen, hvis du kaster den på dørvinduet. Her er min. Ah! Jeg har en kravle. Kast den på døren, Sofia. Ej, Amalie kravler altså ned. Nu skal jeg se, om Amalie kan gøre det igen. Ej, hvordan får du den til at kravle? Ej, den kravler jo som en edderkop. Ej, det er altså sjovt. Kan man ikke lege det edderkop? Kravler det? Kast. Ej, edderkop. Jamen, prøv at se, Amalie kravler altså rigtigt som en edderkop. Prøv lige at kaste den på døren, Sofia. Ej, hvor sjovt. Ej, nu kravler. Ej, din hopper lidt mere end Amalie's. Den er, fordi jeg skal kaste endnu mere. Ah. Kravle. Ah. Jo, nu kravlede din også lidt. Ej, prøv lige at se, stikker benene op. Ah. Det er sådan lidt edderkop-agtigt. Nej, den kunne de tage at lade dem sammen. Ej, er de, hænger de sammen nu? Ja. Det så jeg slet ikke. Min bliver filteret. Ej, se den kravler. Ej, det ligner altså en edderkop, min mor. Ja. Hva? Ikke kom til mig. Nu kravler den. Se den kravler. Se den kravler. Ja, jeg kan godt se, at det er ret sejt. Det er min. Min var pænt. Har du også leget med det slim, vi gav dig, Amalie? Ja. Ja, der var skelettet. Amalie, der var skelettet slimet. Åh nej, jeg beskyndte. Jeg synes faktisk, det kravler altså ret sjovt. Det gør min. Jamen, Sofia er også begyndt på det. Men min gør det mest. Nå, okay. Det er min gør det mest. Åh ja. Ej. Kom, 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 kom. Ej, jeg er vi æder kopper. Ej, min bliver flistret. Bliver det helt? Ej, kommer der ikke hår på? Må jeg prøve at se? Og lad det være, Sofia, ved at tage med kamera. Kommer der hår på dem? Nej. Jeg skal lige se, hvis nogen spørger, det var nogen, vi købte i 10 arm. Jeg tror altså kun, vi gav 10 kroner i 10 arm. Prøv at se, hvor hårdt jeg kaster. Ja. Det er mig. Ej, det hænger med håndtaget, Malle. Det er mig. Ja. Hey, Sofie. Så dig. Åh, du kan altså også kaste hårdt, Sofia. Jeg kan også. Prøv at se. Ja. Jeg håber ikke, det bliver siddet. Åh, shit. Åh, shit. Ja. Æderkop. Hvad? Åh, det er over ham af. Åh. Slam. Dabba, dabba. Jeg har lyst til at prøve. Jeg skal gribe den. Kommer den ned nu, Sofia? Nå, det er altså ikke en stjerne, det er en søstjerne. Åh. Kom ned ned. Ej! Malle! Ikke op på min... Ikke op... Ej, Sofia, op i loftet. Nå, kom ned. Luk munden, Malle, hvis du rører ned munden på dig. Sofia, den er op i loftet. Hvornår kommer den ned? Det er den, mor. Okay. Jeg går en lille lidt ned. Gør den? Okay. Ej, den kommer nu. Vi venter på, den rører. Du kommer ikke, du kommer ikke, du kommer ikke. Den kommer nu. Det er
komme. Den kommer altså nu. Skal jeg hive i den, Malafia? Nej, du skal først i min. Okay. Du skal helt derhen. Okay. Herhen på vissen. Jeg kan godt se herfra. Din kravler er rigtig nej, godt. Nej, det var ikke lige du skal tage den. Malle, jeg tager lige Sofias. Nej, for du lige har set det. Okay. Ved. Okay. Jeg tager den lige. Kom så ned, blæksprut. Wow. Så, ej, de der ben må du altså lige få ud. Sofia, jeg tror, grunden til, at den ikke kravler, det er, fordi du lige skal skille benene lidt ad. Det gør jeg altid. Fordi så kan den bedre kravle. Prøv at se, hvordan den er med, ikke? Ej, skal vi ikke købe nogle flere af dem næste gang? Vi skal have 10'eren. Og de hænger sammen, Mie. Ved du, vi skal prøve at høre, hvad siger jeg? Vi skal sige de to og have billetter med Nadia og Holly på fredag og gå rundt, ligesom du gjorde med Stine. Malle. Og så kan vi jo trykke, at vi kan gå ind i tieren og købe en til de der. De er ret sjove, ikke? Og så noget mere slim. Ej, men du er stadig... Ej, prøv at hente din pose. Så kan du vise alle følgerne, hvad du fik af Stine. Amalie. Okay, så pas lige på det der. Amalie henter lige sin pose, som hun fik, hvor hun gik rundt mellem forretningerne med Stine. Jeg skal lige noget med på fisketorvet, ikke? Så kan du vise, hvad du fik. Jeg skal lige noget sjovt. Nej, Sofie, jeg skal lige noget sjovt. Ej, for min spejl kan altså smadre, skal jeg? Jamen, jeg gør det bare én gang, mor. Nu laver vi, prøv at kigge på mig, nu laver vi en rigtig lang video til dem. Jeg ønskede, at vi lavede en lang video. Så nu prøver, lige den for mig. Nu prøver vi at lave en video på en halv time til alle jeres følgere. Og lige nu har vi snart brugt 23 minutter. Ej, nu sidder den deroppe igen, Sofie. Mor, du skal ikke tage den. Ikke, hvordan den kommer med. Okay. Men bare den ikke rører ned i mit nye guldtæppe, Sofia. Thomas? Thomas, hvad var det for noget mørkt, når du var på mit guldtæppe før? Lort! Ej, havde Carla lavet en lort på mit guldtæppe? Ja. Havde den, Thomas? Ja. Ej, Carla! Føj, hvad var det? Havde du lavet en pølse på mors guldtæppe? Det var ikke sødt. Føj da. Nå, ej, vil du være med alle? Den er hernede. Efter, ja, du skal nok få lov at vise alle følgerne, hvad du fik. Her er posen. Det var den taske. Ja. Kom. Så går vi også i sofaen, og så kan vi vise, hvad du fik. Du kan sætte dig på gulvet og vise det. Sofia, Amalie sætter sig på gulvtæppet og viser, hvad hun fik. Var det sådan nogle billetter, man fik? Mm, det er også billetter. Efter så får jeg den her. Ja, I går ind i en butik med en billet, og så får I gaver. Mm. Okay. Og så fik jeg sådan. Ej, Thomas, du må også lige se med, hvad hun fik. Det er 100. Ej, det er sådan nogle efterårsbilletter, hvor man går rundt til forretningerne. Jeg har selv lavet den her maske, og så kan vi have nogle klistermærker. Fisketog var der sådan nogle billetter, men det kan man jo også få ud på Rus Tog. Den har hun selv lavet. Og det her var en. Og så fik jeg den her i biografen. Nå, fik man den? Når man skulle i biografen? Det var de her klistermærker, vi købte. Nej. Det er det dem her, men det var ikke nogen til billetten. Det var bare nogen, vi købte bagefter. Nå. Det er det der. Ej, det er Askepotter, hvad er det her? Frost. Det er frost. Nå, det er frostbilletter. Reflekser med frost. Kan du se dem? Ja. Og se zombie. Hvad er det? Hvad er zombier? Nå, du fik nogle små zombier. Jeg kan ikke, hvor mange der er. Men der er en tæt. Ja. Min hotdog er ikke noget at spise. Nå. Åh, du havde også noget til far. Stine sagde, der var noget til far. Ja, du vil sige. Jeg siger det. Og nu er der to med. Og se, og har du husket, her er der en slikkepind, vi købte. Jeg er så meget sulten. Og det er mere. Nå, jeg tror gerne, Sofie vil have en slikkepind af mig. Må hun få din slikkepind? Ja. Ej, Carla er ved at tage din bamse. Og det her har du fået det chokolade i år, eller kan jeg nå, hvor sødt. Det er fordi, de er så stærke. Men det er kompettet fingre. Det ligner, så sagde Stine. Ja, Stine sagde, ikke at Thomas lige. Ja, det er og se, nu kan I se min zombie. Ja. Har du
Må Sofia ikke få din slikpøl? Vi deler den. Okay, deler det. Se, sådan en fik jeg zombie. Må jeg se? Hun fik 3 zombier. Ej, det ligner lidt den der fra Monsters Inc. Ja, og se, så fik jeg en zombie. Altså gik du ind i en forretning og fik er en af gangen? Ikke den der? Jo. Nå, det er der meget så. Og så fik jeg den her, den her er den sidste. Ej, det ligner en, ligner en kylling. Det er en påfugl. En påfugl? Okay. Der er helt gul. En påfugl. Det kan du da godt se, far. Ja. Jamen, den er sød. Ja. Ej, vi ser den. Og så har jeg set den, og så er der ikke mere i. Ej, det var nogle gode ting. Men jeg synes, Sofia skal også smage lidt. Det var sødt. Så kan du starte med at sutte på den, Sofia. Og så spiser jeg min hotdog. Ja, og ved I hvad? Så synes jeg, at I skal prøve at lave puslespillet. Og ved I hvad? Vi kan blive store, store slikpus, og vi fælser nogle... Hvad er det? Prøv lige lidt tæt på, så jeg kan filme, hvad det er. Ej, det er en hotdog. Ej, der faldt den ned, Sofia. Ej, den faldt ned fra loftet. På gulvtæppet. Ej, skynd dig at tage den. Men jeg vil lige filme din hotdog, når du har taget den ud, din slik hotdog. Men var det noget, der var med i billetterne, eller var det noget, Stine købte til jer? Det her var bare noget, vi købte. Må jeg se, kom lidt tættere på. Det er en hotdog. Ej, hvad er den sjov. Og vi købte en stor slikpose. En slik hotdog, far. Og den der var med slikposen, så er det mere. Små bidder, ikke? Jeg spiser lige en hotdog. Ej, jeg kunne ikke nå at spise noget. Ej, ikke det.